Hvert år er der tusindvis af IT-nørder, der på grund af deres særlige evner er tvangsindlagt til at hjælpe familie og venner med deres computerproblemer. Men det er noget, der sætter sine spor. Vi har opsporet en af disse IT-nørder. Han har ønsket at være anonym. Jamen altså, det hele startede ligesom med, at min mormor skulle bruge hjælp med Word. Så lige pludselig så var jeg sådan hele familiens IT-nørd. Det næste jeg ved er, at min nevø skal bruge hjælp til sin Minecraft, og min lillesøster får virus på sin computer, fordi hun har klikket på nogle flotte billeder af til Justin Bieber. Ip! Ip! Før jeg ved af det, vågner jeg i min seng fuldstændig badet i sved, og jeg er omringet af computer, og jeg kan bare høre min familie sige, hjælp os. Hjælp os. Hjælp os. Det var forfærdeligt. Det endte med, at min kæreste så, hvor slemt jeg havde det. Så hun fandt det i IT-nørdens hjemmeside. Og de fikset hele min families computer. Og jeg endte egentlig med at få mit liv tilbage. Jamen altså, havde det ikke været for IT-nørden, så tror jeg ikke, jeg havde været her i dag. Hos IT-nørden går vi op i alle IT-nørders sundhed. Når du lejer computer hos os, er service inkluderet. Ring til IT-nørden i dag og red IT-nørden i dit liv.